at der var her får vi lige starten igen, og det er altså egentlig utroligt, at Ronny Bremer han får en 20-start der, fordi han er faktisk ikke voldsomt tidligt ude. Nej, men jeg tror, det der sker, det er egentlig ikke i det, vi ser her, hvor de starter. Det er Ronny Bremer, inden starten var gået, altså inden de røde lamper var slukket, der rullede hans bil, og det kan jo meget nemt at komme og sige nu, at det så jeg godt, men det så jeg faktisk godt, for de holder lige ud foran os. Ja. Og den ruller simpelthen bare lige en halv meter, ikke engang 30 centimeter, men det er sådan, at man er under starterens kommando. Lige så snart de røde lamper, de starter den første tænder, så er man under starterens kommando, og der må bilen ikke bevæge sig. Uanset at du kommer med forklaringer om, at jamen, det var den trillede lige på koblingen, det er en 20-start. Sådan er det. Så det er derfor. Men han var faktisk lige umiddelbart, når man så det, så det ud som om, han var meget, meget hurtig på starten, men i virkeligheden var han bare sent på bremsen. Ja, det så, han var bare helt vildt sent på bremsen. I første sving. Han var lige sent nok på bremsen. Ja, her hvor vi får nogle af højdepunkterne, her kan vi se, hvordan at det er helt tydeligt, at Ronny Bremer lukker Kasper Elgaard forbi. Han er i hvert fald helt sikker på, at han ikke har lyst til at finde ud af, om Kasper han nu også har timet den der indbremsning ordentligt og flytter sig pænt, hvor vi lige har et billede af Dennis Lind, der trækker ind i pitten og opgiver sig. Nikolaj Eberhardt, der lige får prikket til Frederik Schandorf. Jeg ser nu ikke sådan helt vildt bevidst ud. Jeg tror egentlig bare, at de ankommer med to forskellige hastigheder til det samme punkt. Og det er den. Der får vi Nicky Petersens ene. Det var egen ulykke, som det var. Og det var faktisk rigtig ærgerligt for Nicky Petersen. Som sagt, det er det første DTC-løb, han kører i år, og lå på det tidspunkt som nummer 3. Det er jo bare brandærgerligt. Det må man sige. Og her fik vi lige Arviks tur ud i barrieren, men åbenbart ikke noget, der fik konsekvenser for ham, fordi han lå godt til, indtil han blev kørt af banen af Mikkel C. Gentagelse af Mikkel C's overhældning på Marius Nakken. Den er meget fin og reel. Det er på sektionen forbi pit ind- og udkørsel. Denne her, den er sådan lidt mere ikke helt så reelt, desværre. I hvert fald ikke, når vi skal vurdere den. Nu er det ikke os, der skal dømme den. Men hvor vi sidder, og hvor vi ligesom synes, vi vurderer den, så er det Mikkel C. Johansen, der egentlig går lidt ind i et indbremsningsplads, som ikke er der.